Familie og venner til Lars Høgh strømmede til Sankt Knuds Kirke i Odense i dag for at mindes en person, der har gjort indtryk på hver en. Nu skal vi sige den sidste farvel til Lars og give ham en god rejse. Det er mere end bare en målmand, det her. Jo. Jamen, det er jo en dag, hvor vi skal tage definitivt afsked med en af de bedste kammerater, der har eksisteret i det her land. Lars Høgh blev 62 år gammel, og Allan Poulsen, der har været venner med Lars Høgh i mange år, er ikke i tvivl om, hvorfor han gjorde så stort et indtryk. Lars var ikke på jorden, her omfavnede folk, og havde gav sig tid til at snakke med os alle sammen. Alle dem. Min gamle morfar på nogle af 90 år, har mødt dem op i byen. Jamen, så stoppede jeg op og snakkede med dem. Han gik aldrig forbi dem, uden at vi snakkede med dem, fordi han vidste jo, at både Roald og min anden bror, Claus og jeg, vi var til OB. Men sådan var Lars. Han gik ind og gav sig tid til at snakke med folk. Lars Høgh betød meget for en lang række mennesker, og Leif Rasmussen, der har fulgt Lars Høgh siden første OB-kamp, er ikke i tvivl om, hvorfor han gjorde så stort et indtryk. Jamen, det er sådan nogle helt banale dyder som trofasthed og ærlighed og de ting, ikke? Altså, og det er sådan nogle af de dyder, der jo er forsvundet fra den professionelle fodbold. Altså, man er jo kun trofast over for sig selv. Langsomt kommer der flere og flere mennesker til kirken i Odense. Både tidligere fodboldkollegaer og nuværende landsholdsspillere. Men der kommer også dem, der kendte Lars Høgh fra noget andet end fodboldbanen. I mine øjne så var Lars Høgh den bedste kammerat, danskere har haft. Lige meget hvor han kom, så bragte han alt sin ånd med sig. En ånd af venlighed, hjælpsomhed, åbenhed, tolerance. Lige meget hvor han kom, var det han tog med sig, ikke? Og det ved alle de mennesker, han har været berøring med, at det er sådan, det har været. Selvom Michael Falk ikke lærte Lars Høgh at kende fra fodbold, så har han alligevel en oplevelse med Lars Høgh fra fodboldbanen. Hvor jeg skulle forsøge at score på straffe på ham, for at samle en masse penge ind til det her charity-formål. Og det ville jeg selvfølgelig rigtig gerne score på ham, og det troede jeg også, jeg kunne. Og jeg brændte den første, og fik jeg lov en gang mere. Og han fandme, at man ikke også tog den, ikke? Altså, man kunne ikke score på straffe på Lars Høgh. Glem det. De fremmødte til bisættelsen har alle et minde med Lars Høgh, som de vil tage med videre. Hvad vil du huske Lars Høgh for? Jamen, jeg vil huske Lars Høgh som en fantastisk personlighed, som et godt menneske og som en fantastisk sportsmand. Man lever kun én gang, hvorefter en anden korrigerer og siger nej, men man dør kun én gang. Man lever hver dag, og det synes jeg faktisk var en af de gaver, Lars han gav videre til os andre. Jeg husker for mange ting. Nu har vi lavet NU-festival sammen i år, ikke? Altså, det har selvfølgelig været enormt intenst. Og selvom han har været meget syg, så har det været også sindssygt morsomt. Altså, vi har jo været vredet os i krampelatter mange gange, på trods af hans tilstand. Og det var også noget med det humør, han kunne have spredet altså, og tænde også i andre. De 817 kampe, de blev aldrig streget, den rekord, det tror jeg ikke på. Og så den positive person, han i den grad var, den måde, han gav af sig selv, uanset om situationen den var svær. Så jeg vil sige, hvis jeg skal samle det hele i et ord, så vil jeg sige, at det danske sprog har et fantastisk ord. Det er ordet tak. T står for taknemmelighed. A står for anerkendelse. Og K står for kærlighed. Så tusind tak, Lars, og god rejse.